Den blinde stakkel, det døve spektakel. Den vending kunne min mor godt lide at bruge, da jeg var lille. Og det er en vending, jeg kommer til at tænke på rimelig tit, når jeg tænker på, hvordan unge mennesker bliver behandlet i dag. I dag er det ikke så meget spørgsmål om blinde eller døve. Der har jeg en anden vending, som spiller lidt i mit hoved tit. Og det er den hvide stakkel, det mørke spektakel. På en skole for unge, som havde haft mange problemer med skolen allerede, havde jeg en elev, og lad os kalde hende Aisha. Og jeg kom til at tænke på Aisha i forbindelse med det her, den hvide stakkel, det brune spektakel. Hun var en pige af palæstinensisk herkomst, og hun var meget højlydt, men ikke meget vældigt på den skole generelt. Hun gik tit på gangen og sang, og det blev tit diskuteret blandt lærere og ledelse på den skole. Hvad skulle man stille op med den pige, fordi hun var så højlydt, og hun holdt pauser på de forkerte tidspunkter, og hun ville ikke gøre, hvad de voksne sagde, at hun skulle gøre. Og der blev diskuteret, er det på grund af hendes religion, eller er det den kultur, hun har med sig hjemmefra, eller hvad er det for nogle problemer, der er med hende? Men Aisha endte heldigvis med at få lov til at tage sine prøver og klare sig rigtig godt, ligesom mange andre. Men det fik ikke lov til at vare ved. Det projekt, der hjalp alle de her unge mennesker, nogle med mørkere hudfarver end andre, det fik ikke lov til at fortsætte, så det blev lukket. I stedet for blev der åbnet et tilbud for hvide børn, som havde nogle diagnoser, som udløste mange flere penge, end man nogensinde kunne få ved at prøve at hjælpe ghettobørnene med at få en uddannelse. Det kræver noget særligt at hjælpe børn, som har haft mange dårlige oplevelser med skolen, at få dem til at få mod til at tage en uddannelse. Det kræver også, at der er nogle mennesker, der er villige til at finde ud af, hvad er det for en måde, som de her unge mennesker har nemt ved at lære på, og hvad vil gøre det svært for dem at lære. Den amerikanske psykolog Carl Rogers forskede i og havde mange meninger om, allerede tilbage i 1960'erne, hvad traditionel undervisning gør ved unge mennesker. Og hans idé var, at traditionel undervisning samlet i et klasserum med masser af elever, der fik det samme at vide på den samme tavle, var dårligt for alle. Men især unge, som har det svært i forvejen, ville få det endnu sværere ved nogensinde at få en uddannelse. Hvis vi kobler Carl Rogers tanker om, hvor ødelæggende traditionel undervisning i et traditionelt klassemiljø kan være for alle unge mennesker, med hvordan det kan være, når man bliver mødt med racisme, med foragt, med hvad er det for en kultur, I kommer fra, og hvorfor har I ikke lært nogle bedre manerer hjemmefra, eller hvad det skulle være, specielt rettet mod brune børn. Jamen, så bliver tingene endnu sværere. Jeg kom til at tænke på en anden elev, jeg havde, også en pige, som en morgen blev spurgt af en af mine kolleger, hvorfor spiser du ikke noget morgenmad? Det er jo ikke ramadan. Hvortil hun svarede, jeg holder heller ikke ramadan, jeg er roma, og der er ikke så mange romaer, der holder ramadan. Og den form for indskrænket møde med unge mennesker, som egentlig gerne vil have en uddannelse og egentlig gerne vil blive behandlet som andre mennesker, gør tingene endnu sværere. Så et simpelt forslag kunne være at erstatte bedrevidenhed og eksklusion med nysgerrighed på unge mennesker og inklusion, og så selvfølgelig også en villighed og nogle midler til at lave en uddannelse, så de også får en fremtid.